Godmorgen, vloggen. Hold kæft, jeg er træt. Mig og Sara, vi kom nok i seng klokken 3. Og ja, jeg er ved min søster her i Kolding i den her weekend, fordi at vi desværre mistede vores hund Bella i torsdag, så har vi bare rigtig meget brug for at være sammen med familien og bare hygge og få tankerne lidt hen på noget andet. Og jeg skulle ikke arbejde i den her weekend, så tænkte jeg, why not? Jeg står og laver mad, mens Sara hun er ved at gøre sig klar. Vi skal hen til vores far. Og jeg ser faktisk ikke særlig tit min far. Han har fået en ny kone og to nye børn. Og det er ikke fordi han er en bussemand eller noget. Jeg har bare ikke samme kontakt til ham, som jeg har til min mor. Og jeg har lige lavet noget kaffe til os. Forresten, siden jeg sidst har snakket med jer, da jeg kom på en kostplan. Og den kostplan tillader, at jeg ikke spiser lige så mange kalorier, som jeg spiste sidst. Sidst spiste jeg 2300 kalorier om dagen. Nu må jeg spise 1700. Så det er så svært for mig at blive mæt hver dag. Altså nogle gange så går jeg sådan sulten i seng. Men jeg tror ikke, jeg er sulten. Jeg tror bare, det er en fornemmelse, jeg har, fordi jeg kan jo sagtens gå i seng uden, at jeg får ondt i maven, så jeg tror ikke, at jeg er sulten. Men min morgenmad består af 50... Hvad laver du herude? Men min morgenmad består af 50 gram havregryn, 200 gram skyr, 75 gram bær og 20 gram chiafrø. Det er godt med kulhydrater, fedt og proteiner. Men i dag har jeg så, i stedet for at tage skyr, så har jeg valgt at tage proteinpulver. Og så laver jeg bare sådan min gamle havregrød. Altså, det er ikke min gamle havregrød. Men det ligner lidt. So, this is my brekkie. Og ja, jeg har taget zero topping på. Og jeg er totalt morgenfrisk, så jeg blev bare nødt til at have en kop kaffe. Og så skal jeg ind og se et eller andet, jeg ved ikke hvad jeg skal se endnu. Og jeg skulle faktisk ind og kigge på franske bulldog-valpe. Fordi efter vi mistede Bella der i torsdag, så er min mor gået sådan helt nedenom og hjem. Så vi er faktisk i gang med at finde en ny fransk bulldog-valp til hende. Også fordi hun brugte al sin tid på Bella, så det er svært for hende ikke at have hende mere. Er det hårdt at få blues på? Ja. Nu har jeg endelig fået spist min mormad op. Og så kommer Sara og færdig med sit makeup, og så skal hun eddernæmme også til at spise. Jeg er ikke sulten. Der er to typer i verden. Der er en, der ikke er sulten overhovedet om morgenen, og så er der en som mig, som bare æder. Æder sådan helt. Jeg ønsker, at jeg kunne æde sådan om morgenen. Eller, ja, fordi den morgenmad er sund. Måltid, ja, den ligger fundament for hele dagen. Så har jeg også gjort mig klar. Se, hvilken bluse jeg købte i går. Den er ikke sygt fed. Jeg gav sådan 250 kroner for den i Gina Tricot. Men som sagt, så skal vi hen til vores far nu. Og han er jo ikke dansker. Det er derfor, vi er lidt brune i vores hud. Han er fra Tunesien. Og ja, som jeg sagde før, så har han fået en ny familie. Og dem ser vi sjældent. Jeg har ikke set hans familie i halvandet år måske. Så det er ret grænseoverskridende, fordi min mindste søster der, hun er 2-3 år. Så det er sådan ret tidligt i hendes liv, vi ikke har været der. Men jeg er også flyttet til Vejle og er sjældent her i Kolding, så det er også derfor. Oh my god, dem hips. Jeg kan godt se det afligt, vi har sådan nogle store hipses, ikke? Og store numser, ja. Så jeg fik sminke i hovedet og satte mit hår op i sådan en bun. Fordi ellers har jeg så meget udgroning, fordi jeg ikke har fået det farvet i lang tid med Lina. Hej, Dunja. Den lille receiver. Du ligner mig som lille. Hej, Maria. Hej, Maria. Må jeg få high five? High five. Ja, tak. Må jeg godt få den? Ja. Min. Værsgo. Mere. Mere? Okay. Så kom. Tak. Kiv! Øj!
spiser du det hele? Hun må ikke få noget slik. Her, tag noget at drikke. Hvad var det der? Hun er så fjollet. Bøh! Hvor er Dunja? Bøh! Hvor er Dunja henne? Au! Ej! Nu spiser de tunesisk mad. Mom! This is so good. Hvad hedder det så? Couscous. Hvad? Couscous. Couscous. Så nu er vi på vej ud i Kolding Storcenter, hvor vi skal se cirkus, hedder det vel? Ja. Med min far og hans familie, som I så lige før. Og jeg har ikke fået noget at spise, så jeg sidder lige og spiser sådan en proteinbolle fra Lidl af. Fordi de andre fik jo couscous, som er sådan en tunesisk ret, hvor der er rigtig mange kulhydrater i. Så det valgte jeg ikke at tage, men tage sådan en lille sød bolle her, som også er rigtig mange kulhydrater i. Men det er nogle sunde kulhydrater, fordi det er i form af kerner og sådan lidt. Mm. Så vi ses, når vi skal se cirkus. Det er så her, der kommer til at være cirkus. F***ing nice. Og der kommer f***ing mange mennesker, når der. Ikke Sarah? Når man så ser sådan en sød fransk bulldog her, så tænker man på Bella. Rest in peace, Bella. I har set hende. Hun har jo været med på nogle af mine vlogs fra i sommerhus, så I har sikkert set hende. Så hvad laver vi? Vi køber gaver til Frank. Til vores papfar. Vi ved bare ikke, hvad vi skal købe. Vi er overhovedet ikke inde i det her. Sådan noget gammel mand. Sådan en gammel mand. Ej, Frank er ikke gammel. Nu er det rækker tungt. Hun tror, det snap her. Hej. Kan du sige hej, hej? Bla, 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 bla. Kommer der heste nu? Nej. Jo, de kommer lige om lidt. Har vi lige hentet noget bones salat. Så er din Tinder larmer. Så er vi i gang med at finde noget Disney. Jeg har seriøst købt sådan en stor Pepsi Max her. Fordi det havde jeg bare behov for i dag. Og jeg har taget mine bukser af. Fordi at nogle dage, der kan man bare ikke magte at gå med bukser i særlig lang tid. So that I have. Jeg kan Ja, du kan alt. Fordi du er en superwoman åbenbart. Mm. Okay. Så jeg vil gerne se den der nye, den der Moana, eller hvad hed den? Moana. Ja, Moana. Moana, ja. Oh. Så status er, klokken den er 17 på en lørdag aften, og vi er allerede fucking træt. Men jeg tror, vi tager ned og træner efter. Og så... Dit ansigt, der sagde det. Nå, jeg er så træt. Og så skal vi nok lige ned og have en bajer, eller du skal sammen med Nico. Så vi skal lige ned og hygge lidt i aften, tror jeg.
Hvad fuck var det? Jeg vil bare gerne træne, fordi that's my life, and she don't feel me like I feel me. Ej, du er øm, Sara. Hold kæft, hvor du... Jeg er virkelig træt. Jeg skulle jo aldrig lagt dig så hårdt. Nu står vi i Urban Gym og skal ind og træne biceps og ryg i dag. Og Sara er ikke just fan af mine træningsprogrammer, men det bliver hun nødt til, fordi at jeg er på træningsprogrammer efter Jonas Bengtsson. Og hvis I ikke ved, hvem han er, så kan jeg lige komme til at skrive hans Instagram her. For han er min nye coach, og I skal helt sikkert tjekke ham ud. Jeg glæder mig så meget til at forvandle mig ind til en tynd, stærk pige. Fordi lige nu er jeg ikke just tynd. Hvor altså. Min ryg ser god ud herfra. Hvem? Dig. Min ryg? Ja. Nå, men jeg har ikke trænet den endnu, så har ikke et pump endnu. Og vi er så ømme, fordi vi trænede bryst i går. Så Jonas, hvis du ser det her, så din træningsprogram, det er mega godt, men fuck, man bliver øm. Altså, det er helt vildt. Er det hårdt at træne med mig? Ja, jeg kvælder. Har du? Ja, du sveder også. Jeg kan smage min bonussalat. Ad. Jeg kan smage min Pepsi Max, men altså. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan ikke svede sådan ud af panden. Jeg kan kun svede på ryggen. Du sveder bare andre steder. Ja, på ryggen. Kan du stå det? Jeg kan aldrig sådan dryppe noget med svedagtigt. Vi blev langt om længe færdige, og jeg tror mit hår det strider. Ej, okay, mit hår, det strider fucking meget. Nå. Men vi blev færdige, og vi forbrændte. Det skal jeg tjekke. Men altså, jeg forbrænder stadig, men jeg slutter den bare. På en time har vi forbrændt. Okay, det var ikke så meget. Hvad siger din? 351 kalorier. Min siger 328. Men altså, det er fint nok. Og i morgen, der skal jeg vejes, fordi jeg skal vejes hver søndag og sende formbilleder til min coach. Så jeg er sådan lidt fucking ked af det over det, fordi jeg spiste Ben & Jerry's i går og har fået bonesalat i dag. Så jeg har ikke helt fulgt min kostplan. Men altså, jeg føler lidt, at det er på grund af det med Bella, hun lige er død. Jeg ved godt, at det er dumt at lave undskyldninger for det, men jeg har bare ingen overskud haft efter Bellas død. Jeg har slet ikke følt, at jeg sådan har kunnet magt at lave mad eller prep eller noget. Altså, jeg har virkelig holdt kostplanen til punkt og prikke. Og det synes jeg har været fucking nice, fordi jeg har skulle gå fra 3.200 kalorier, som jeg sagde, til 1.700. Og det er fucking langt ned. Undskyld mit F-ord. Men nu skal jeg hjem til min master og sige hej. Fordi de lige kom hjem på sommerferie. Og ja, vi er meget familiemennesker. Kom. Og vi har været meget sammen med familien her de sidste par dage. Det har vi også bare haft brug for. Det har vi også bare haft brug for efter alt det med Bella. Så ja, min mor hun skal faktisk allerede ud og kigge på ny valp i morgen. Og det er ikke fordi vi vil erstatte Bella eller noget. Det er bare fordi min mor... I dette øjeblik kom der så nogen ind i omklædningsrummet. Jeg har lige lavet vores sidste måltid, som er skyr med noget. Jeg havde ikke mandler herhjemme med min søster, så jeg har brugt nogle chiafrø, som er godt fyldt med det gode og sunde fedt, som vi skal have. Og så har jeg taget lidt proteinpulver i, så jeg får en masse proteiner at sove på. Og det har jeg godt. Jeg vil gerne lige sige, at det ligner et sumak, ikke? Men det er det altså ikke. Det er en... En sygdom, som hedder Helmets ild, jeg har fået, som er en bakterie fra de der skoldkopper, man får som barn. Så jeg kan faktisk smitte alle dem, der ikke har haft skoldkopper, det er ikke så godt. Så vil jeg bare slutte vloggen af her, fordi jeg tænker, at vi skal sidde og se noget Grace ved verden. Nej. Jeg vil gerne se Grace ved verden! Det vil jeg ikke. Hvad skal vi så se? Det ved jeg ikke. Nå, men jeg tænker, at vi skal se et eller andet hyggeligt... Og så vil vi bare gå i seng, fordi det har været en mega lang dag, faktisk. Men tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I vil se flere af mine videoer. Hej hej!